Hvad fanden har jeg tænkt, så jeg skal gøre? Nå, det var mig der. But still not enough. The flames are too low. This might burn. Mikkel, der skriver ja. Hvad for et spil skal vi købe? Nu kommer vores Black Ops ud nu her, og fandme meget mere, vi snakker om også jo. Men vi skal også have The Taken King, og nu kommer Rainbow Six også her, og skal også ja, nu kommer Need for Speed også. Har du tænkt dig at finansiere det hele, eller hvad? Jeg skal også til mig, ja, men Black Ops, det kommer her på fredag, ikke igen. Så hvis du skal ud og have, kan du lige køre med til mig også? Jo, Mikkel, det kan jeg vel. Jeg tror, han har fundet et sted at bo også med net. Nå, ja. Men det er sådan, det er. Så jeg kan der Warhammer, eller Vermintide, eller sådan noget. Det er så vigtigt, at man finder spille. Og så sagde han, nej, det skal nok ikke. Men nok, så spurgte jeg, hvad er det? Jamen, han har overvejet at købe det, så jamen, så køb det, hvad er problemet? Man skal også have noget at spille sammen med. Ja, ja. Men det sagde Mikkel også. Kan du ikke købe det der Warhammer, der lige? Det ser mega nice ud. Jamen, har du prøvet det? Han har sagt det. Ja, ja. Jamen, det er simpelthen frygteligt med Mikkel. Han er så bare lige købe det, og det, og det. Jo, det er godt, så det er. Jeg tænkte bare, jeg tænkte bare, what? Så hvornår er jeg blevet? Så er det bare mig, der skal ind, jeg vil sige det. Det er... Jeg kan ikke lave, hvor man kan se, at jeg kan lige se, hvad som om det ikke var noget større. Ja, ja. Altså, man kan hurtigt blive blandet ind i alt muligt. Det er altid noget, der koster penge. Jeg har ikke internet om onsdag, hvor det sådan det var. Ja.
zombier over det hele. Jeg har det ikke i stedet, det er mig til det. Jeg kom så, nu må hoppe på det. Kom ned. Som om alt det zombie, så må jeg bruge en sten til ret meget. Så vil man ikke have. Jamen, er du inde på komplet.dk og kigge derinde, eller hvad? Ja, men der var ikke lige noget til det i min smag, kan man sige. Det er jo gamle computer, altså det er ikke på det nyeste... Nej, okay. Ikke på det nyeste CPU. Altså problemet ligger i, altså hvis de gamle nye, hvis det nye og de gamle, de koster det samme pris, så vil jeg helst have det nye. Ja, selvfølgelig, det kan jeg godt se. Det var bare fordi, jeg kunne bare huske det, for jeg fik væsentligt mere for pengene ved at gøre det ved dem, frem for alle andre steder, end jeg gjorde med min far sidst. Ja, men problemet er, at de gode ved ligger de gamle, det er der langt flere muligheder nu til dag, så de er også noget billigere, kan man sige. Ja. Så altså ikke, jo tænker jeg ikke på CPU'en, men bundkort-wise, der er de bundkort-rammer, så der er noget billigere, det siger det sig selv. Ja, men jeg ved heller ikke, om man får så meget ud af de her nye Skylake-processorer, eller om det bare er for at give noget snak. Ja, det er jo 2 år bedre, det er jo 2 år nye, jo. Ja. Der er jo sket en del, jo. Ja. Men nu må jeg gerne til at holde op med at skrive hele tiden. Det koster penge, hver gang du skriver. Ja, kan du ikke også lige hjælpe med at sætte nummerpladerne fast på min bil, så jeg ikke får en bøde her den 15. Seriøst? Ja. Skrev han det, eller hvad? Ja, det skrev han her til mig her i går. Jo, men det kan jeg vel godt mene. Ja, det lyder rigtig fint også. Du skal også lige hjælpe mig med at skaffe mig en sidespejl til den også, der er lidt bedre end det, der sidder på og så videre. Fedt. Der er ikke noget med, at der er zombie omkring en, så er man ude i skov, og på skiltet, der skal jo stå beware of your surroundings, så er der billeder af en bjørn, slanger, ulve og noget andet, og så tænker jeg, fedt nok. Så det er jo super godt. Det starter godt ud. Ja, det må nok sige. Ikke noget med, at jeg var ved at blive et af zombier for syg, men... Ja, det er i orden, synes jeg, men vi snakkes ved. Det gør vi. Hej.
It's okay, boy. It's okay. Okay, you don't like that. Got it. Sorry. What's he doing? Hey, what'd you find, boy? Where are you going? Wait up! Hello? Looks pretty run over, but you never know. Let's look around for some food. Looks like it's been here for a while. Looks like they were a happy family once. I hope they left some food behind somewhere. Nothing edible. Think anyone's been sleeping in here? I can't tell. Maybe we better not wait around to find out. Hey, wanna play? Wanna play catch? Okay, bring it back. Good boy, good boy. It's not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart. Empty. Better keep looking, boy.